God aften. Så er det snart lørdag aften. Den er 4:15. Jeg vil have kopieret 400 GB video væk på min harddisk over på den anden her. Så jeg lægger og kigger på den der Red Dems. Jeg har set det der 2 år siden, og det har lige været rundt. Det er godt lige videre. Jeg har set en time nu. De vader rundt i, det er helt det strande, de kommer, det er åbenbart, de er sådan en karavane med nogle mennesker. I sådan en forladt mineby, og så er der et eller andet mand, de skulle ud og lede efter, de mangler mand. Og så er der sådan nogle andre nogen og sådan nogle ting. Jeg kunne godt tænke mig at se videre, det er jo sådan western, vi kan godt se nogle af de byer og noget andet. Det er det samme, jeg kloede på. 2 år siden, der står, så jeg godt videre se noget andet, noget ørken og nogle westernbyer og noget andet. Det der åndssvage sne og samme nok, det der jeg kloede på 2 år siden, der står. Så vi kommer nok videre, det bliver forår snart. Så det var lidt kedeligt at kigge på, det er bare sådan noget sne, og der er koldt, og der er sådan bjerge, og de er så sultne og koldt, og fryser alle sammen og sådan noget. Og vinden fyger, og det er ikke noget mad. Nej, det er jo kæmpe mad med alle mulige byer og ørkner og western togbaner og sådan noget, det er godt at se. Så jeg vil ikke lige at mangler lige at vandet er ved at være ude der. Så skal lige have skyllet lidt mere ind. Så der er lige noget vand. Eller det sidste vand er løbet ud. Så må de vente en halv time med. Så, men jeg kom igennem den der åndssvage storm. Lørdag nu, og jeg har været bedre på mad, og jeg ligger og hygger mig at se på det der. Så på onsdag er der YouTube-penge, så gemmer om 2.000, og men, at der er jo så lang en uge. Ej, der er lang tid. Der er lang tid til min fødselsmotion kommer. Jeg har jo ikke nogen penge nu at bruge. Jeg har ikke råd til at spare op, men jeg gør det lige med en måned til at gemme. Jeg skal ikke tage på... Yes, jeg kan næsten ikke snakke, jeg er træt og sådan noget. Jeg gider ikke så meget i dag, jeg bare ligger klog på det der. Nej, jeg skal jo flytte og genhuse, så jeg skal bare lige prøve at skrabe 7-8.000 sammen. Jeg skal bare lige have 7-8.000 i banken. 7-8-9.000 i banken og sådan noget. Lige skrab det sammen til januar og februar. Lige skrab små 10.000 sammen og sådan noget i banken. Jeg har 2.000 næste uge 2.000, og så gemmer jeg alle mine penge i november. Kommer 3.500, og så gemmer jeg 3.000. Så nu 5.000 og 2-6.000. 6, så måske gemme, jeg ved ikke hvor meget jeg har til december. 7.000, gemmer 1.000 der, og så 1.000 mere før jul, 8.000. Så gemmer 1.000 kroner mere i starten af januar, det er 9.000, så er det rigeligt.
rigeligt penge, og så kan vi sådan set bare bruge, bare der er 10.000. Bare der er 10.000 på min bankkonto, så har jeg nogle penge, der skal flytte os nu. Så kan vi godt bare tage byen og noget andet. Så jeg vil kopiere videre der. Så jeg uploader, jeg kan ikke komme til at uploade nu. Nej, jeg bliver nødt til at have nogle penge i banken også, hvis jeg bliver syg eller får voldsomt ondt i ryggen og sådan noget. Så...